Mette. Troels. Natasha. Og Morten. Der er dækket op til klassisk julebord. Det kunne godt lugte det der julefrokost. Velkommen tilbage til en ny dag i Masterchefs julekøkken. I er jo i gang med jeres indledende uge. Og i går der måtte vi jo sige vel til den første dag. Det var Mik, der kom til at smide det forklæde. Og i dag er ingen undtagelse. Når dagen den er om, så er der altså en af der kommer til at sige farvel til Masterchef. Jeg skal ikke ud af Masterchef jul i dag, det skal jeg ikke. Men inden vi når dertil, så skal der julehygges en masse. Jeg har holdt jul i Danmark de sidste 8 år. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. I har nogle rigtig gode traditioner. Og som I nok har gættet, så er omdrejningspunktet dagens tema det store danske julefrokostbord. Og hvem andre skulle jeg invitere ind som gæstedommer end Bo Jacobsen, når det lige netop er det tema, det store danske julefrokost. Bo Jacobsen, det er fandme en legende. Det er jeg spændt på, og det er lidt skræmt af. Bo, han er jo en af de helt store koryfærer i dansk gastronomi. Han drev i årtier restaurationen inde i Møntegade i København med sin dejlige hustru Lisbeth. Kvalitetsbevidst kok, lidt kritisk til det moderne køkken, klassisk håndværk, og så må jeg sige, et af mine første gourmetmåltider helt tilbage i 1992. Det spiste jeg på restaurationen. Det var en øjenåbner. Tak for det, Bo. Ja, velbekomme. Og velkommen til. Tak skal du have. Bo han virker til at være en rigtig fin mand. Han er næsten lige så stor som mig, så det er rart, endelig er han en dommer, hvor der er øjenkontakt ud, der hedder på og ned. Så det er dejligt. Står der 5 deltagere foran dig. Hvad forventer du af, når vi snakker julefrokost af deltagere? Jeg er jo håndværker, så jeg forventer, at der bliver tilberedt korrekt, så varerne er bedst muligt tilberedt. Jeg forventer, at der bliver smagt til, at det smager af det, det skal, at der er nok salt og peber og sukker af det i, og der er balance. Mad handler om balance. At der ikke er en smag, der stikker af, så man tænker, hvad er der galt med det her mad her? Jeg kan godt lide, at det han går op i, det er håndværk og god smag og ikke så mange digitarer. Vi skal afsløre, hvad det er, der skal arbejdes med først her nu. Og det her, det er en personlig favorit. Det er stegte sildilage. Det er en af de hårde. Det er en af de fineste fisk, der findes i Danmark overhovedet. Og det er en ret, hvor man skal gøre sig rigtig umage. Tørre sild er forfærdeligt. Sure sild er forfærdeligt. Søde sild er forfærdeligt. Så det her er en udfordring. Men det er også noget, som smager vanvittigt godt, når det er lavet rigtigt. Okay, så får jeg lært noget i dag. Her kan jeg lige så godt sige med det samme, at der skal virkelig arbejdes igennem, fordi jeg er en stram satan, når det gælder de her sild her. De skal virkelig være på toppen, ikke? Fordi det er en favorit. Jeg ved lige præcis, hvordan jeg vil have dem. Ikke? De skal være lige en lille smule rå indeni, sådan så eddiken gør dem færdige, og de må ikke være tørre. Og der skal være den her perfekte balance mellem fedme, sødme, syren og de lidt skarpe løg, der bryder, når man spiser, så man bliver veltilpas, når man har med at gøre. Jamen, det er bare sådan lidt med ærefrygt, at man skal lave mad til ham. I skal jo ikke bare servere den stegte sild i dag. I skal jo lave noget til den her stegte sild i dag. Og der er frit slag på hylde 1. Vi elsker at blive overrasket, men kun positivt. Alt det, I skal bruge til jeres stegte sildret med garnityr, det står altså herovre på overbordet. Sildene, de ligger ude i køkkenet, så spisekammer det er lukket. Den er jer, der laver den dejligste ret med stegt sild. Gå videre til i morgen. De resterende 4 skal mødes i elimineringsrunden. Og vi har givet jer 40 minutter til at lave en perfekt stegt sild med garnityr. Er I klar? Tiden starter nu. Jeg tænker, at det er en forholdsvis svær opgave. Jamen, planen er, at jeg vil lave en stegt sild med sådan en julelag, hvor jeg bruger alle de her gode julekrydderier. Jeg har tænkt mig at smøre den med en sennepsblanding med dild i. Så vil jeg have kartoffelsalat til. Så skal jeg lave en form for syltelage med lidt juicesmag i. I vores familie var stegt sild sådan en, hvor der skulle være fuldstændig ro på sættet, og man må dårligt trække vejret, fordi at det var et afgørende tidspunkt for, om julefrokosten den blev god. Jeg har planlagt, at jeg skal lave stegt sild paneret i romel, og så holder jeg den bare klassisk, som jeg har set den blive lavet. Jeg har ikke prøvet at stegt sild i eddike. Varm eddikelag. Jeg vælger jo at skrue lidt ned for eddiken, fordi så kan jeg jo bedst lide den. Og så skruer jeg op for saltmængden i stedet. Så tænker jeg at lave en lille kartoffelsalat til. Min lager er lidt sød. Har du peberkorn? Jesus. Yep. Jeg skal lave en syltet løg, en samme lag, så vil jeg lave en sennepsmajer og nogle friserede kapers eller nogle chips, det er jeg ikke helt fundet for endnu.
Jeg laver en sindhedsberegning for ligesom at have noget at binde retten sammen med, også for at tilføje en lille smule ekstra syre. Jeg synes, jeg kommer rigtig godt fra start her. Jeg synes, det er en fed opgave, vi sætter ud for her, så jeg har en fuldstændig klar plan med, at jeg gerne vil, så det er bare ud over støverne en vis vej. Stik i lagbukken råvarebordet, det bruger derovre, de er jo... Masser af gode ting. Jamen, jeg tænker, jeg kan godt lide en løgkompot til sådan en ting her, og gerne med kartofler i også, men jeg kan godt tænke mig at spice lidt op, hvis der er peberrod, eller hvis der er en lille, nu lyder jeg jo som pludselig som en moderne menneske, en lille smule chili, ingefær, så går en lille smule oriental på den der, så man får lidt og sådan spicer det op og gør det, må godt bide lidt, når det er sådan en fed fisk. Ja. Jeg skal lave stegt syltet sild. Opgaven er meget udfordrende for mig. Og syltet skal være løg. Jeg føler det, som om jeg er meget på udebane, og alle andre af de danskere, som har vokset op med sådan nogle retter hele deres liv. Og for mig er det allerførste gang, jeg har en rå sild i min hænder. Jeg panerer den med det der almindelige rasp. Ind i min stegte sild, det vil jeg gerne putte til noget creme fraiche og kapers og citron og lidt sennep. Og ovenpå et pocheret æg ovenpå. Jeg tror, det sværeste ved opgaven bliver helt klart at ramme de her smage, som Bo har helt klar forventning til. Hej Mirmaj. Det er meget hemmeligt, hvad jeg laver. Er det hemmeligt? Ja. Hvorfor? Natasha, hun ved ikke, hvordan man laver det, men hun laver sindssygt god mad, så derfor vil jeg bare give hende den ekstra fordel. Så vi taler lige lidt lavt for, at den Natasha ikke skal få at vide. Sagte. Men lad mig lige høre, hvordan I laver det, og hvad I laver. Jeg laver stegte sylten. Hvad skal I sige, at lave? Ja. Og så persiller og dild. Sætter på de dele. Og garnituren, hvad bliver garnituren? Det bliver løgkompot. Det kan jeg godt sige. Ja. Kan du det? Ja, løgkompot. Okay, ja. Det er fordi, jeg plejer at lave sådan noget løgkompot til ost. Okay. Og det er tit til sådan noget blå. Ost? Ja, ost, som har sådan lidt skarp smag. Så jeg tænker, at det kan godt gå. Shit, hun kigger over. Nå, jamen held og lykke med mig. Tak skal du have. Jeg er sådan set ikke så nervøs for at stege silden, for jeg har stegt sild før. Det kan jeg godt finde ud af. Det jeg ikke ved, det er, hvordan en almindelig stegt sild skal være anderledes, når den skal puttes ned i lag. Jeg ved, at silden ikke skal have alt for længe på panden, og det er heller ikke en stor fisk, så de får vel cirka et minuts tid på hver side. Hej Troels. Hvad så? Velkommen til. Hvad gør du i dag? Jamen, jeg prøver at lave de bedste stegte sild, jeg nogensinde har lavet. Og det tænker jeg, at det lykkedes, fordi jeg har det lavet det før. Er det rigtigt? Nej, men jeg har spist det rigtig meget, og jeg elsker stegte sild. Og hvad gør du? Jamen, jeg har tænkt mig at tage min sild og smøre den lidt på sennep, lidt sild, panere den i romel. Og hvorfor rumelen her? Jamen altså, det er jo min opfattelse, at det er det klassiske at gøre. Men nu er jeg jo heller ikke så gammel. Så. Nej, det er jo det, jeg ikke er. Klassisk for mig, det er jo... Altså, når jeg ventede på bussen, da jeg var dreng og blev trådt over til en eller anden, så var det jo en mammut. Stor panere. Året satan. Ja. Okay. Det lyder godt. Vi glæder os til at spise. Fedt, det er jeg glad for at høre. Tak for besøget. Jamen, silden, de begynder at tage lidt farve. Jeg synes godt, at min sild kunne have haft lidt mere stegeskorp, men udover det er jeg egentlig godt tilfreds med min sild. Lige pludselig begynder jeg at stille spørgsmål til mig selv om, om den skal enkeltpaneres eller dobbeltpaneres. Så jeg vælger at lave en enkeltpaneret og en dobbeltpaneret, og så tænker jeg, nu må jeg må tage stilling til det, når den er færdig. Hej Natasha. Hej Asger. Så er der stegsild. Ja. Og hvordan har du det med stegsild? Jeg har spist det 2 gange før. Ja. Og du panerer den i hvad? Jeg tror faktisk, jeg vil gerne bruge en almindelig rasp. Ja. Hvorfor kommer du rasp? Er det for at få den sprød? Nej, for at holde lidt på smagen. Ja, okay. Er det jo... Nej, jamen det er bare fordi, du ved rasp, og så hælder du væske nedover. Ja, det ved jeg godt. Det svarer jo faktisk lidt til at lægge en skive franskbrød i hver. Så måske med eller bedre, måske ja. Jeg tror faktisk, jeg er glad for de ting, Jesper har sagt. Jeg står lidt bedre efter hans besøg, end jeg gjorde før. Så er halvdelen af tiden gået. Der er nu 20 minutter tilbage til at lave fantastiske stegte sild i lage til Jesper og mig. Ja, tak. Det bliver så godt. Det bliver super duper. Jeg synes jo, jeg har kontrol i køkkenet. Min plan går, som jeg har planlagt. De smage, jeg synes, jeg har valgt, spiller godt sammen. Jeg vil starte lige lidt langsomt til at starte med. Jeg har brugt lidt smør, olie, og så vil jeg vende den først, når man får lidt en stegsborg.
Min løgkompot skal være sur-sød, tættere på det søde end det sure, for ligesom at kunne spille op imod den lidt syrlige lage, som fisken har ligget i. Det jeg gør nu, det er, at jeg er ved at panere min sild her i først et æg, og så over i romilen, og så over i noget panko-vand, for at give noget ekstra sprødhed. Jeg vælger at panere i panko også, fordi jeg kan høre Bo, han kommer og fortæller mig, at han gerne vil have lidt mere fylde i. Det kan han godt lide, sådan en stor fed satan der. Nå. Så til vand, min mand. Jeg vil gerne have, at min sild får en overflade og er lidt farvet. Jeg er næsten lidt af paneringen der. Jeg går lige i gang med at lave en kartoffelsalat, bare fordi at jeg føler, at jeg har rigtig meget tid. Min dressing til min kartoffelsalat, den laver jeg på mayonnaise og på creme fraiche æble. Og så bliver den smagt til med salt og peber, lidt citronskal, citronsaft og nogle kapers til lige at give sådan lidt salt. Prøv at den der jeg går med, den synes jeg er flot tid, så skal den lige, den er ved at lige være værre. Jamen, det er altid dejligt at have overskud i Maxis køkken. Det er simpelthen så sjældent, at man har det. Så det er dejligt at have det for en gang skyld. Det bliver spændende. Min kartoffelsalat, der skal masser af snittet dild i, og der skal lidt fint snittet rødløg, salt, peber og olie og det i. Så putter man lune kartofler op i. Og det sker blandt andet. Det smager bare godt. Nu skal jeg lige, jeg skal til at skære min kartoffel med mandolin her, så jeg kan lave nogle chipsskiver, og så prøve at fortælle dem til dem. Jeg synes, det er vigtigt med sådan et sprødt element. En blød stegt sild med en blød panko udenpå, det kan godt blive lidt en brødet fornemmelse. De ser jo som de er sprunget, men jeg ved ikke, hvad det betyder noget. Så nu vil jeg lige prøve at smage lidt på, så må vi se, om det er sprøde eller om det ikke er. Jeg har aldrig prøvet at fortælle kapers før, så det er i hvert fald på gryden, synes jeg, at de er sprunget, og ser lidt underlige ud. Så jeg får dem lige til at køle lidt af. Så smager jeg på dem. De virker der, den her. Hold da kæft, det smager. Og de er dejligt sprøde og dejligt salte, så det er sgu meget godt, det her ting, altså. Jeg tænker lige pludselig, at jeg kan bruge de der kartofler i en slags kartoffelsalat, som cremet af mand under min fisk. Det smager godt. Nej, det er godt. Løgkompot tager normalt lang tid at lave, så jeg bliver lidt i tvivl om, jeg kan nå det. Jeg begynder at tænke nogle tanker om, hvordan jeg får den her kompot til at blive færdig. Jeg er vild med pocheret æg, og jeg tænker, at altså, æg passer generelt godt til sådan en julebord, og især med sild. Vi går med den her. Det er bare mad, der står over for ryster og sådan. Very classic. Det er sgu lige noget fra en gammel tur til mig. Jeg kan godt lide, at der er noget typisk på den her satan her. Den her løber. Jeg er totalt overrasket, at pocheret æg ikke løber.